Ja, goddag. Jeg skal her i dag prøve at give et par bud på, hvad det er, der gør, at man kan være tilfreds med livet i alderdommen, eller ligefrem have det, man kunne kalde en lykkelig alderdom. Lykke eller at være lykkelig er et begreb, som vi alle sammen kender og kan forholde os til. Og de fleste af os har også hørt, at danskerne skulle være de lykkeligste mennesker i verden. Det har man fundet ud af ved at spørge en masse mennesker verden over, hvor lykkelige de er, og så regne ud på, hvor lykkelige folk de svarer, at man eller ja, de mener, man er. Og der er danskerne så de, der svarer, de er lykkeligst. I en samme slags undersøgelse har man set på, hvad der er for faktorer, der er forbundet med at sige, at man er lykkelig. Og der har man fundet ud af, at for eksempel gode, varme sociale relationer til andre mennesker, altså til et godt forhold til familie og venner, er forbundet med, at man er lykkelig, at man har et arbejde, man er glad for, at man har et religiøst tilhørsforhold. Forhold er nogle af de ting, som gør, at folk siger, at de er lykkelige. Tager også ting som med personen selv, som det at have det godt med sig selv, at være optimistisk, at være udadvendt, som også er mere udbredt blandt lykkelige mennesker. Til gengæld har man fundet ud af, at det er ligegyldigt med, hvor mange penge man har. Eller, det vil sige, at det er ikke godt at mangle penge, men når man har et vist niveau af penge, så bliver man ikke lykkeligere af at få flere penge. Det er også ligegyldigt, hvilken race man har. Det er ligegyldigt, om man er mand eller kvinde. Og det er ligegyldigt, om man er ung eller gammel. Og det sidste er det, der er interessant i den her sammenhæng. For det, hvordan kan vi egentlig forstå, at et menneske, der er 20 år, har livet foran sig, alle muligheder åbne, kan være lige så lykkelig, eller mene sig selv at være lige så lykkelig, som en, der er 85, som har levet størstedelen af sit liv, og som lever med de skavanker, som alderdommen nu fører med sig for de fleste mennesker. Vi ved, at den normale aldring er forbundet med nogle skavanker, nogle sygdomme, nogle former for funktionsnedsættelse. Kroppen ældes, og det er velkendt for os alle sammen, at vi ikke kan løbe lige så hurtigt, som man kunne, da man var ung. Man kan ikke bære den samme mængde, man ser ikke så godt, man hører ikke så godt. Det er alle sammen normale aldringsprocesser, som et hvert menneske i alderdommen vil opleve. Det vil for det meste ikke betyde, at man ikke kan opretholde en normal hverdag, hvor man gør de ting, som man plejer at gøre, bare man så får en forbehold for de ting, som man har fået svært ved at gøre. Et modbillede til den normale alderdom er den patologiske alderdom, hvor folk bliver svært svækket. Vi kender den demente ældre, som ikke kan huske sin, eller kende sin omgivelse, huske sit daglige liv. Kender de svært fysisk syge ældre, og for mange bliver det sådan et skræmmebillede for, hvad alderdommen er. Men det er ikke den normale alderdom. Den normale alderdom handler om, at man nogle ting, man kan, og nogle ting, som man har fået sværere ved at kunne. Men et andet modbillede til den normale alderdom er den vellykkede aldring, eller det, som man på engelsk kalder successful aging. Det er en alderdom, der er kendetegnet ved ingen eller kun minimal reduktion i forhold til tidligere. Der er måske nogen, der kan huske at have set Ellen Bentzen, der levede med sin butler. Hun er en 100-årig, almindelig livskraftig kvinde, som blev portrætteret i DR, og som, tror jeg, for mange stod som idealet for, hvordan man kunne leve som gammel. De fleste af os kender også fra vores eget liv ældre mennesker, som er særlige, og de kan leve livet på en særlig måde. Fra mit eget familie er jeg så heldig at have en slægtning, som efter at have passeret de 95 stadigvæk kan rejse til udlandet nogle uger om året, og kan køre bil, og kan tage sig af sine yngre venner, når de falder i sneen og ikke selv kan lave mad, så kan han køre ud og hjælpe dem. Han kan spille på sit musikinstrument, og på alle måder være en forbillede for yngre generationer, fordi hvis man nu skulle forestille sig en måde at blive ældre på, så måtte det da være idealet. Men selv en person som han, der er exceptionel på mange måder, har også oplevet ting og sorger i tilværelsen. Han har mistet to hustruer. Han har haft en kræftsygdom, som hvis han havde levet for 50 år, eller født 50 år tidligere, han ville være død af for nogle år siden. Han lider stadig med en dårlig ryg, som kan forhindre ham i at komme rundt i perioder. Men de ting, som livet har budt ham, og de problemer, har han alligevel formået at overkomme og kunne opretholde en daglig tilværelse, hvor han kan mange ting. Og det, der gør ham særlig, er ikke kun det held, at han ikke er blevet alvorligt fysisk syg,
eller mentalt svækket. Det, der gør ham særlig, er lige så høj grad det, at han psykologisk set har været i stand til at overkomme de ting, som livet nu har bragt til ham. For eksempel, så når han lider med sin dårlige ryg, så i stedet for at klage over den ofte mulighed for genoptræning, så tager han i fitnesscenter i sit lokalsamfund og træner med de yngre personer der. Og på den måde modarbejder alderdommens skavanker med en aktiv indsats på hans egen side. Og det er det deri, jeg tror, den psykologiske mekanisme, der gør, at man overkommer de forhindringer, som livet stiller en, der gør, at man kan blive ved med at bevare livstilfredsheden i alderdommen, trods de tab, som livet nu fører til en. Et eksempel på en af de her livsløbsteorier er SOC-modellen, som står for selektion, optimering og kompensation. Det er en teori om, hvordan vi håndterer livets besværligheder. Ikke kun i alderdommen, det er det væsentlige ved det her. Det er ikke noget, som vi, når vi bliver 85 år og står over for et tab, vi første gang skal finde en måde at håndtere det på. Det er noget, der en udvikling, der foregår over hele livet, hvor vi udvikler os som mennesker og udvikler de måder, vi håndterer verden på. Selektion er, når vi vælger noget ud, som er vigtigt for os. Noget, vi vil fokusere på. Noget, som vi beslutter os for, er et mål for os i vores liv. Optimering er, når vi vælger at bruge vores ressourcer på det mål, vi har stillet os, og bruge vores tid og kræfter på at nå det mål. Og kompensation er de mekanismer, der træder i kraft, når livet trods alt viser os, at det ikke er altid, at vi kan nå de mål, vi sætter os. Hvis man skal tage et eksempel på, hvordan det kan fungere, så kunne det være den lille dreng, der beslutter sig for, at han vil være fodboldspiller. Han vil spille på landsholdet og har set landsholdskamp i fjernsynet og spiller fodbold med sin far. Han beslutter sig for, at han vil være fodboldspiller. Han vil være inde i fjernsynet en dag og spille fodbold. Han begynder at gå til fodbold. Han optimerer sine ressourcer, fordi hvis han skal være en rigtig god fodboldspiller, så skal han spille meget fodbold, han skal gå til træning, han skal i træningslejre, han skal bruge sin fritid og sine lommepenge på at blive som bedst mulig fodboldspiller. Der sker altså det i mange små drenges liv, at når de bliver teenager, så uanset hvor meget tid og energi de har brugt på at spille fodbold, så viser det sig, at de ikke er talenter, der vil nå landsholdsniveau nogensinde. Man når til et sted, hvor man ikke kan nå længere med de ressourcer, man har, og må erkende det. Her er det så, at man bliver nødt til at kompensere, fordi ellers så har man brugt sine ressourcer på noget, hvor man ikke har nået nogen steder hen. Den lille dreng, han kan beslutte sig for, det i virkeligheden er det kammeratskabet, og det der, der er blive berømt, der var vigtigt for ham. Han kan beslutte sig for, at han spiller i rockband og lærer at spille guitar. Han kan finde ud af, at fodbolden er det vigtigste mere end det at spille, så han kan blive amatørfodboldspiller og træne fodboldhold senere hen. Han kan på andre måder forsøge at nå det mål, men han er nødt til at kompensere for, at det ikke var hans oprindelige mål, han nåede. En udbygning af SOC-modellen er livsløbsteorien om kontrol. Det er en model, som tager, eller en teori, som tager som sit grundlag, at menneskernes dybeste motivation er at ville kontrollere den verden, man lever i. At det, man gør, altså handler, den måde, man handler på i verden, har det effekt, at man kan kontrollere den verden, vi lever i. Kontrol er vores dybeste motivationsfaktor. Man deler kontrol så op i to typer af kontrol. En primær kontrolform, som handler om, at jeg gerne vil beherske verden omkring mig i ydre kontrol, at jeg kan gøre noget i verden, og så bliver det sådan, som jeg forsøger. For hvis jeg går ned og forsøger at starte min bil, så forventer jeg ikke bare, at bilen starter, men også, at jeg kan køre derhen, hvor jeg vil. Det er mig, der behersker den verden, jeg lever i. Den anden form for kontrol er den sekundære kontrol. Den form for kontrol, hvor målet er at beherske sig selv,
at sætte sig nogle mål, at udvælge sig nogle værdier, som man vil leve sit liv efter. Hvis vi tager eksemplet med drengen, der gerne vil være fodboldspiller, jamen så når han vælger at være at som mål, at han vil være fodboldspiller og tillægger det en særlig værdi, jamen så er det sekundær kontrol. Når han så går ud på banen og skyder til bolden og gør, hvad man nu gør, når man spiller fodbold, så er det et forsøg på at udøve en primær form for kontrol. Det er begge tilfælde selektive former for kontrol, altså man går ud selv og vælger noget, der er vigtigt for en, som man gerne vil kontrollere. Problemet var så, at når livet en gang imellem er sådan, at man ikke kan nå det mål, man sætter sig, det mål, man selv har valgt, så skal man igangsætte nogle kompensatoriske former for kontrol. Kompensatorisk primær kontrol er nogle kontrolstrategier, man anvender, når man ikke kan beherske den ydre verden, som man gerne vil. Når jeg opdager, at de begynder at sætte sådan nogle irriterende små prisskilte på varerne, så jeg ikke kan læse dem ned i supermarkedet mere, så vil min forsøg på at kompensere for det, det kunne være at tage et par læsebriller med næste gang, jeg skal i supermarkedet. At erkende, at jeg ikke kan helt det, jeg kunne tidligere, min kapacitet ikke er til det, jamen så må jeg bruge nogle andre hjælpemidler. Hvis man går dårligt, stadigvæk sandelig kunne klare sig selv og købe ind, så kan det være, at det hjælpemiddel, man skal tage i brug, er at gå ud med en rollator, selvom det er ens forfængelighed imod at skulle gå med rollator. Men det ville være en villighed til at forsøge stadigvæk at kunne beherske sin omverden. Det kunne være, hvis man har problemer med at holde på vandet, og det ville kunne begrænse en i en social udfoldelse, at man erkendte, at man var nødt til at bruge en blæ, og så ville man stadigvæk kunne opretholde den omgang med andre mennesker, som man egentlig gerne ville uden for sit eget hjem. Hvis man ikke er i stand til at iværksætte en form for kompensatorisk kontrol, så vil de tab, der rammer en, og de begrænsninger, der de medfører for ens liv, betyde, at man til stadig højere grad har mulighed for at leve i verden og uden kontrol over verden, som man gerne vil. Og det vil jo så betyde, at alderdommen vil indskrænke ens liv og ens livsmuligheder. Men det behøver den ikke nødvendigvis at gøre, netop fordi man har mulighed for kompensatorisk kontrol. Og især kompensatorisk sekundær kontrol, som er muligheden for at regulere sig selv, er en måde, hvor vi kan udvikle os hele livet, at måden, at vi kan regulere vores ønsker og de værdier, vi tillægger ting, vi kan regulere, hvordan vi reagerer på ting, det er et område, hvor vi kan vokse livet igennem. Så hvis man skal vise det grafisk, så kan man se, at på den røde linje her er forsøgt afbildet, hvordan vores mulighed for at opretholde primær kontrol, altså beherske verden omkring os, den stiger fra barndommen og ind igennem voksenårene, og så som følge af den normale aldringsproces, som vi alle sammen går igennem, så vil den mindskes. Måske den ikke vil gå i nul, men den vil falde i alderdommen. Men den sekundære kontrol, evnen til at regulere os selv, evnen til at udvikle os, evnen til at kende os selv og vores begrænsninger og vores styrker, det er noget, der kan vokse livet igennem helt ind i den høje alderdom. Så man kan sige, at selektion, optimering og kompensationsprocesser, det er noget, der foregår løbende fra man er ung til man er gammel. De mål, man sætter sig, og de midler, man forfølger dem med, og måden, man håndterer sine nederlag på igennem livet, former den person, man er i alderdommen. Psykologisk set foregår en udvikling gennem hele livet mod værdiregulerende og kompensatoriske kontrolstrategier. Og det er de her sekundære kontrolstrategier, der gør, at man kan håndtere tab og sygdom på en måde, der er adaptiv, og som kan være med til, at man opretholder livstilfredsheden i alderdommen. Og den sekundære kontrol, altså det at sige, jamen altså, det, at tingene er nu, som de er, det kan være i form af alderdom, en taknemmelighed over det liv, man har levet, at man nedregulerer sine mål og forventninger til, hvad det er, fremtiden skal byde mig. Men samtidig, at
erkende og være taknemmelig for det, der er sket i livet indtil da. Og på den måde kan man jo så, når man tænker over, hvor tilfreds man er med sit liv, stadigvæk nå frem til, at man er tilfreds med det. Hvis man skal blive rigtig klog på, hvad det er, der giver folk en god alderdom, så er en ting teori, og en ting er at spørge folk, der er blevet gamle, hvad de selv mener, der har givet dem et godt liv eller en god alderdom. Den eneste måde, vi kan blive virkelig kloge på det, det er faktisk ved at følge folk igennem hele livet. Og det er der nogle få undersøgelser, der har gjort. I en bog, der hedder Aging Well, har George Valiant skrevet om tre store studier, der er lavet i USA. Det første af de studier startede allerede i 1920, og fulgte deltagerne i 68 år. Der er også lavet to andre studier, som er startet lidt senere og har fulgt folk helt frem til årtusindskiftet. Det vil altså sige, at de her mennesker er blevet fulgt igennem hele livet. Og det vil også sige, at vi har så en idé om, at vi kan se på folk, de er deltagerne, der har klaret sig godt i alderdommen, hvad det er, der kendetegner dem i forhold til de, der ikke har fået nogen god alderdom. Det er meget væsentligt det her med, at man kan se på folk, når de er nået frem til alderdom, fordi folk har tit en anden idé om, hvad det er, der har givet dem det gode liv, end det, man ser. Et typisk eksempel er, at fra studierne her også viser, at folk, der har et alkoholproblem, eller bliver alkoholikere, de vil tit sige, jamen, grunden til, at jeg blev alkoholiker, det var, at min kone forlod mig. Eller grunden til, at jeg blev alkoholiker, det var, at jeg mistede mit job. Hvis man så ser på folk og ser på, hvad de egentlig havde svaret, eller hvordan man kunne se på dem 10 år tidligere, så kunne man faktisk se, nej, de drak allerede, inden konen forlod dem. Konen forlod dem faktisk, fordi de drak. De mistede deres job, fordi de ikke kunne passe deres arbejde ordentligt, fordi de drak. Så rækkefølgen er der, hvad der var årsag og virkning, er simpelthen byttet om. Derfor er de her resultater så også særligt interessante. Fordi det, der viste sig i undersøgelserne her, var, at det var ikke de uheldige ting, der skete folk i livet, der nedbrød dem og ødelagde dem og gav dem en dårlig alderdom. Det var omvendt. Det var på den måde, at uanset hvad der skete i livet, hvis man var heldig at møde nogle gode mennesker, der kunne hele de stød og slag, som livet gav dem, så førte det også til en god alderdom. Så man siger, at det er ikke det negative, der sker, men det positive, der sker, der betyder noget for os, om vi får en god alderdom. På samme måde ser det også ud som om, at effekten af en ulykkelig barndom fortog sig igennem livet. Så når man nåede til midt i livet omkring 40-årsalderen, så betød det ikke så meget mere, om man havde haft en god eller en dårlig barndom, men det betød noget, om man havde mødt nogle mennesker og dannet nogle relationer til dem, som gjorde, at man kunne overkomme det, barndommen havde gjort ved en. Derfor havde det selvfølgelig også betydning, at man som menneske havde en evne til taknemmelighed og tilgivelse og kunne lukke andre mennesker ind i sit liv. Og heller ikke overraskende, så viste det sig, at noget af det vigtigste var at have et godt ægteskab. Et godt ægteskab, fordi ægtefællen er jo oftest den person, den sociale relation, der er tættest på og mest støttende. Men det var nu ikke den alle, der blev gift, og derfor galt det også for folk, der ikke var gift, hvis de havde venner eller relationer, som var tæt på den måde. Men et godt ægteskab kunne i 50-årsalderen forudsige, om man havde et godt liv, når man var 80. Altså 30 år senere var det en bedre prædiktor af et god alderdom end sådan et fysisk mål som kolesterolniveau. Og en god alderdom er altså ikke kun, at man er tilfreds med livet i alderdommen, men også i den her sammenhæng, at man er en fysisk fungeret godt i alderdommen. Alkoholmisbrug var den ene faktor, der var den største hindring for at opleve en god alderdom. Og det var ikke mindst, fordi det så ud til at ødelægge de nære relationer til andre mennesker. Og så interessant nok i forhold til, hvad man kan gøre, når man begynder at komme nærme sig alderdommen, så ser det ud til, at hvis man efter pensionsalderen, altså når man ligesom forlod det aktive arbejdsmarked, så betød det noget, at man kunne få nye, yngre venner, og at man kunne lære at lege og skabe altså
at åbne for kreative muligheder på det tidspunkt. Så man kan sige, at personen med den gode alderdom er engageret i andre, åben for nye idéer og hjælper andre i den udstrækning, det er muligt. Har en munter tolerance over for alderdommens begrænsninger, erkender og accepterer behov for hjælp. Og det er jo selvfølgelig nødvendigt at erkende og acceptere behov for hjælp, fordi ellers vil man ikke kunne kompensere, altså bruge de kompensatoriske strategier. Man skal bevare håbet og insistere på den form for autonomi, som nu er realistisk, og bevare initiativ. Og det er selvfølgelig klart, at hvis ikke man bevarer initiativ, kan man heller ikke bevare kontrol, som var en vigtig faktor. Skal man opretholde humor og bevare evnen til at lege, bruge tid på fortiden og hente glæde derfra, men bevare nysgerrighed for fremtiden. Og så det med at bevare kontakt og nærhed med gamle venner og pleje venskaber og relationer, fordi nærværet og samværet med andre mennesker er måske det, der har allerstørst betydning for, om man har et lykkeligt liv.